Men i Sky Factor 1 sagde, i denne episode her, får vi lavet en mobfarm, hvor vi dræber passive dyr, hoster dem op, og vi spawner dem også. Så ja, se med her. Nå, som sagt, for at vi kan gøre vores vilde trace lidt bedre, så skal jeg bruge Spider Eye, og det kræver så, at jeg har en mobfarm. Fordi den her mobfarm, jeg har her, der spawner ikke edderkopper. Og der skal jeg så bruge lidt forskellige ting. For at lave en mobfarm, der spawner spiders, så skal jeg bruge en mobkiller-ting. Og det er sådan en mobslaughter. Nej, det er ikke det, den her. Det er en mobcrusher. Den kræver så, at vi har en advanced machine frame, og den kræver så pink slime. Og det kræver så en dissolution chamber. Den kan vi godt lave. Det vi også skal bruge, det er så en mobcrusher, for den genererer XP og essence, og den genererer også pink slime. Er det mobslaughter? Nej, det er mobslaughter fat train. Den genererer meat, og den genererer pink slime. Så vi skal lave først en mobslaughter factory, der dræber en mini ting, og så genererer den noget pink slime, så vi kan lave en mob crusher, så kan vi få det XP, fordi for at gøre mobfarmen mere effektiv, så skal vi bruge det, der hedder, vi skal lave en golden egg, fordi vi skal lave det, der hedder dreadful dirt. Dreadful dirt, det her. Det er ligesom en curse of earth i gamle dage. Det hedder bare dreadful dirt. Men det kræver så, at vi har en noget chicken feed, og det kræver, at vi har noget experience bucket og noget spider og ting og sager. Så vi skal have noget mobfarm op og køre. Så jeg får lige lavet to platforme her på hver sin side af andet. Min OG mobfarm her. Og så får vi bygget de forskellige maskiner, der skal lave det. Så her, der laver vi en, hvor vi kan spawne med passive mobs ved hjælp af Delightful Dirt, og den laver så Liquid Meat og Pink Slime, og herover der laver vi sådan den reelle mobfarm, som giver os loot og XP og sådan ting. Så jeg er tilbage lige om lidt, hvor jeg får lavet platform her. Det bliver typisk den klassiske, det bliver 11x11, men selv mobfarm bliver 9x9. Så jeg er tilbage lige om lidt, når jeg har lavet andet her platform her, så be right back. Burp. Okay, jeg har fået lavet to små platforme. En til passive mobs, der skal gerne have vores liquid meat og pink slime. Og en som er vores decideret mobfarm, så vi skal have andre mobs. Og jeg lavede de her dark connected glass for andre. Cyclic, det er bare glass, og så er det black stained glass med obsidian. Og så er det bare glass og black dye. Og der får vi sådan noget, der hedder connected andre glass, som er immune to light explosion og wither blast. Så det er jo ret nice. Men allerførst skal vi lave... Nu skal jeg bruge nogle kyllinger. Vi skal bruge nogle, det er Nature's Nutritious Chicken Feed, skal vi lave. Og det kræver, at vi har nogle kyllinger, for man skal højreklikke på det til kylling, og så får en golden egg. Og der kan man så lave det her chicken bait. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men det er ret, at man laver det bare to seeds. Jeg tror, vi går lige hen og prøver at lægge den herinde. Og der skal være vand i området. Okay, fint. Vi henter noget vand. Så her går vi lige derover, lige henter en spand. Og der gør vi lige, bup, og så siger vi bucket. Hops. Og så går vi lige over til en vand herover. Og så placerer vi det. Det er næsten ligesom... hvad er det for en mod, der var det? Det kan jeg ikke huske, men er. Men vi kan få en kylling på den måde her i hvert fald. Det er det vigtigste. Hvis vi bare lige sætter noget der, og så gør vi... Så ser vi, fjerner den her. Hvad står der så her? Place more blocks from the animal's home biome her. Okay. Vi går væk. Det kan være, vi kan spore nogle kyllinger ind, nemlig. Så i mellemtiden kan vi lave det næste, for vi skal bruge noget liquid XP. Så lave det her chicken feed. Og der er andre, jeg tror, vi kan lave den her en XP drain circularity tank. Jeg håber, vi kan få noget væske ud af den. Så vi prøver lige... jeg havde det hele. Se, hvis vi sætter dig her for eksempel. Kan jeg så hoppe op på den her? Jeg ryger min XP ud. Sådan der. Har den en interface? Eller kan jeg gøre sådan her? Det kan jeg. Perfekt. Så ser vi bucket. Ikke min witch, hvor bare sådan her. 1, 2, 3. Håber jeg har nok. Det har jeg ikke. Det er simpelthen ikke nok. Så vi skal dræbe nogle flere mobs. kan jeg ikke, hvis jeg tager noget ore for eksempel. De her golden ore. Genererer de XP, når de bliver smeltet? Hvis vi tager en normal, ja, så fungerer det i XP. Så lad os gå lige, har vi ikke en normal funage? Lad os lige prøve den herinde. Det gør den ikke, hvis vi siger lige,
Auto der. Sådan der. Får jeg XP med det her? Det gør jeg ikke. Fint nok. Jeg skal bruge mere XP, og det er noget grind, så er jeg tilbage lige lidt. Efter en masse vilde trading har jeg fået nok XP til at kunne lave de her chicken feed her. Sådan der. Og jeg var over at kigge på vores lille farm her, og der er faktisk spawnet en kylling derovre. Lad os prøve at se, om vi kan få det her golden egg her. Så der. Hello, Mr. Chicken. Jeg skal lige gøre med dig. Og så fik vi det golden egg der. Creates a 5x5 area of delightful dirt used on grass, dirt, machine and farmland. Okay, fint nok. Så jeg skal bruge den på det stykke jord her. Men allerførst, så skal jeg lige sørge for, at jeg rent faktisk har maskinen til at kunne følge med det her. Så vi skal lave det, der hedder en mob slaughter. Mob crusher. Nej, det er mob slaughter factory, den her. Yes, lad os lige gå og lave den hurtigt. Og så skal vi også bruge en dissolution chamber også. For vi skal lave en range upgrade. Så hvis vi starter med dissolution chamberen, så skal vi bruge en pitiful machine. Vi skal faktisk bruge to af, for vi skal også bruge på en anden maskine også. Og så skal vi bruge et diamond gear. Sådan der, og hvad mangler vi? Vi mangler et chest. Sådan der. Med et chest, tak. Nu er vi to af. Så dissolution chamber, den har vi der. Yes, perfekt. Den går vi så herover og sætter på der. Boop. Så får den strøm. Og så skal vi bruge sådan en range upgrade her. Det er to glass panels. 3 og 4 nuggets. Så ser vi redstone. En 2. Og iron nuggets. Har vi ikke nogen nuggets? Jo, det har lige der 1, 2, 3, 4. Og så skal vi bruge pain. Hvis jeg kunne skrive også, det vil hjælpe os. Pain der. 1, 2. Og så skal vi bruge en spand. Så siger vi, de to går derop, de to går derop, og de går derop. Og så skal vi bruge en spand med latex. Og det har vi selvfølgelig hernede. Hernede vores latex chamber her. Sådan der. Jeg mener, en spand er nok. Er det ikke det? Er det ikke nok? Jo, vi skal bruge lige præcis en spand. Så mens den laver den her, så gør vi sådan her. Så går den gang med at lave den. Det gør den. Yes, skal vi lige gå over så en gang. Jeg tror det var midler. Det var det ikke. Sådan der, tak. Og du lavede range upgrade. Det har du der. Perfekt. Så skal vi lave vores... det er Mob Slaughter Factory, ikke? Yes. Så siger vi, skal bruge nogle svær. Og vi skal bruge nogle økser. To af den. Sådan der. Og så er den også perfekt. Og jeg har fået lavet andet her. En af Dimension Cell, så vi kan få noget andet her. Vi havde sådan noget. Noget strøm herover også, og jeg går den forkert vej. Så herover til at starte med, så får vi lavet vores Mob Slaughter Factory. Så fjerner vi dig, og så tager vi lige og sætter denne på her. Nu ser den vender rigtigt, yes. Og så kan vi sætte den her ovenpå den her. Sådan der, så får den strøm. Der. Og så siger vi out, og så skal den linke. Sådan der, så får den strøm den der, ikke? Yes. Nu kører den, så prøver vi lige en rage upgrade der i, og så siger vi show working area. Og så opererer den i hele området her. Lad os lige lave en dør, så vi kan komme ind. Bare lige. Den kræver ikke noget andet. Noget specielt. Det er bare, så vi lige kan komme igennem. Sådan der. Ups. Så vi kan lukke døren. Sådan der. Jeg vil gerne lige have fjernet det af jord der også. Skal se. Det gør vi lige bare videre til med et stykke glas. Sådan der. Og nu kører den, yes. Så hvis jeg tager og sætter noget delightful, jeg tager det her golden egg. Og hold, vi skal lige slukke for den her. Sådan der. Og gør sådan her. Så laver den delightful dirt. Og den dræber ting, når vi får pink slime, yes. Det vil sige, så dræber vi bare en masse dyr. Og de bliver dræbt stille og roligt, yes, det gør de. Og så får vi både liquid meat og pink slime. Så hvis jeg lige fjerner den her, og så sætter vi en tank her, sådan der, og så tager vi... Har jeg ikke nogen kæbler? Åh, det var lige det grønne tilbage i systemet. Jeg kom til at højklikke på vores...
eller højre klik på, hvad den hedder, vores drawsystem. Så siger vi flute cable her. Der skal vi bare bruge en. Går vi tilbage igen. Og så skal jeg finde en måde, hvordan vi kan forhindre mobs bliver spawnet hele tiden. Bare lige foran, så skal vi, den står vi lige for. Run redstone, ja, sådan slukket. Fordi vi vil gerne lige have det første ud, nemlig. Og så skal vi lige, altså bruge en wrench, den har jeg ikke på mig. Vi går lige tilbage hen til vores wrench igen. Den skal jeg huske. Jeg skal snart bruge en anden form for taske, så vi ikke skal herover hen til den hele tiden. Hvor er min wrench? Den er der. Og cyclic. Fik jeg ikke. Flot. Det. Hvorfor, hvordan kan jeg ikke finde ud af at tage ting ud, altså? Men jeg ved det, at The Life of Dirt, det er lidt voldsomt. Det kan jeg lige pludselig spytte rigtig, rigtig, rigtig meget ud. Så kommer der Liquid Meat ind der, og så hvis jeg gør sådan her, så kommer der Pink Slime ind der. Yes. Og så står den bare og skal nakke de her stakkels dyr her. Vi kan så lave nogle speed upgrades til den, så den kører lidt hurtigere fra, er det Tesla? Nu ser vi speed upgrade, har vi dem? Der, speed upgrade, og den laver vi den her også, og det bruger vi også med laser. Så det kan jeg lige lave, det hedder off-cam også, men lige nu har vi fået vores pink slime, så vi kan rent faktisk kan lave vores mob crusher, så vi kan lave den her varende ting, og der skal vi så bruge nether scrap, og nether scrap det får vi for at sige cross the netherrack. Så jeg får lige klippet en gang i bedste tv-køkkenstil, og lige sat en torch her. Så ser der, boop, sådan der, så den der jeps der ud. Så vi får noget nether scrap, så vi kan lave vores mob crusher, så vi kan lave vores advanced machine frame, og det kræver noget pink slime, så vi har nu 15 spande af. Så der har vi rigeligt. Men jeg får lige lavet vores mob crusher, så vi kan lave, skal lige få lavet noget sivet masse nether scrap, for vi skal bruge røgfuld af nemlig. Og der får vi, at der er nu kun 0,18% chance for det. Så ja, der er klippet en gang, og så kommer tilbage, og så kan vi lave vores mob crusher også. Så be right back. Burp. Så nu tror jeg efterhånden, jeg har det hele. Jeg har fået lavet en ekstra dissolution chamber, fordi den her den kommer der til at være latest i. Og der skal være en simpel machine chassis der. Dem tager vi ud, og så kigger vi lige på mob crusher og den her. Så det er scrap, gold, diamond gear, yes. Så vi siger, du skal derop. Der skal det der pink slime ind i midten. Du er den. Og så skal vi have scrap. Og der er lige kommet en wandering trader. Okay. Og så tager vi guld og diamond gear. Den har vi der. Vi kigger lige på, du har bagefter. Så der, der, og så skal vi bruge plastik også. Plastik, sådan der. 1, 2. Nu går vi herover og der, og så tager vi to dig, og en af dig. Og så laver vi det. Lad os lige se, hvad vores vildt trader har. Var du en spændende ting? Tropical fish, vines, flaxseed, lime dye. Nej. En af delene. Så du gerne. Kan jeg få en lead eller en name tag eller et eller andet? Det vil jeg gerne have. Kom her. Lead. Nå, ingen name tag. Jeg skal bruge name tags til, at sørge for vores villager, de sporter. Og så skal jeg have nogle navne, så kan man for eksempel tage nogle navne fra jer af. Så hvis I gerne vil have jeres navne inde i spillet, så skriv ned i kommentarfeltet, så får jeg smidt nogle navne ind på min villagers, som er der smager jer. Ja. Så skriv ned i kommentarfeltet, så får jeg få nogle gode navne. Så siger jeg, der var det vores machine casing, og så siger vi mob crusheren der. Så mangler vi lige et diamond gear, og vi mangler et svær. Sådan der, og så har vi den der, yes. Det var mob crusheren, fint. Så skal vi bruge en jumbo tank til alt det XP, vi får nemlig. Vi bruger 4 af de her. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Og så kan vi lave en jumbotank. Og så skal vi bruge en chest. Så er det loot, vi får. Chest. Der. Det var den der. Det var en 3. Og så en jern. Og så en guld. Og en diamant. Og en obsidian. Og der mangler vi lige præcis en obsidian med. Den tager vi bare bagefter. Vi kan altså oprette den bagefter. Og så skal vi bruge cable. Der skal bruge et item cable, den har vi der.
Okay, fint nok. Skal vi se. Så går vi, har jeg det hele nu? Jeg har mob crossing, jeg har min rage upgrade. Jeg tror faktisk, jeg har det hele. Jeg skal bruge dirt, det rigtige er. Og jeg skal bruge kyllingen også. Jeg skal bruge den her. Den der. Sådan der. Nu kommer lige de ting tilbage igen der. Og skal vi se, så hedder den... vi skal bruge noget dirt. Og der har vi efterhånden fået en masse dirt seeds, så det er perfekt. Nu se, vi har set 29 dirt essence. Så fint. Nu tror jeg faktisk godt, vi kan lave vores mobfarm. Det bliver nice. Så kan I få en name tags. Så kan jeg omdøbe jer ind i andet der i chatten. Ikke i chatten. Jeg streamer ikke for helvede. Jeg kan Andrea navngive mine villagers efter jer, så vi skriver kommentarer ned i kommentarfeltet på det her YouTube-video. Det kan vi gøre. Så tager vi dig væk. Jeg tror lige, det var et hul der. Det var der så ikke. Så skal vi lige fjerne dig. Sådan der. Og så tager vi lige vores mob crusher. Sætter den der. Og så kommer vi denne på. Bum. Og så sætter vi til out. Og så sætter vi rage upgrade på. Den dækker sig det hele. Perfekt. Og så skal vi lige se her. Hvis jeg gør denne fra der. Der er stadig noget lys, der går igennem. Men det er også lige meget. Fordi lysen er ikke vigtig. Så vi tager dig. Og så tager vi vores jumbo tank og sætter her. Sådan der. Med mindre at de ikke kan spawne. Det finder ud af. Så hvis vi kigger på den her. Rotten egg. Ja, det kan måske godt være, den kun kan spawne på det her røb. Men det er også lige meget, fordi så får vi lidt mere kontrolleret. Så ser jeg essence. Det skal så... Disable. Sådan, altså det kommer kun ud til left, og det er east. Det er det, var yes. Så er det S'en, der laver, det kommer derover. Fint nok. Lad os se, hvis jeg så tager... Skal lige finde vores kylling. Jeg så, der var en kylling et eller andet sted. Jeg har... Han er et eller andet sted. Jeg har lavet... Han er lige der. Perfekt. Så fik vi vores rotten egg. Går vi i seng. Og så bliver det spændende. Den skal lige have strøm også. Jeg er ret sikker på. Pew. Nå, mobfarm virker allerede, kan jeg se. Du får mig lige derind. Sådan der. Der er begyndt at nakke ting. Det er for ting der, der kommer. Hvorfor bliver du ikke skubbet ud? Nu ser jeg. Så siger vi push. Sådan der. Yes, fint nok. Og så kan vi tage vores diamond chest her og sætte der. Og så tager vi item cable her. Sådan der. Og så har jeg stadig min wrench. Sådan der. Det var ikke sådan, jeg skulle gøre. Sådan der. Så tager vi den der, og så gør vi sådan der. Så vil tingene skubbe ud. Perfekt. Og så laver vi et hul her. Så tager vi de her rotten egg her. Og de bliver nakket. Stille og roligt. Perfekt. Så virker mobfarmen. Jamen, det er jo dejligt. Så har vi mobfarm. Så håber jeg bare, at vi får nogle name tags med her. Jeg får lige klippet en gang og får lavet et lille drawersystem til alle de ting her, så vi ikke bliver overfyldt med en masse ting, som er, det hedder, kommer slime også. Interessant. Så får vi også en masse slime også. Nå, med dem, den kører. Det er jo dejligt. Jeg får bygget et lille storesystem herover, eller jeg tror faktisk, de laver det nedunder. Og sådan, så vi ikke får håbet alting op her. Så jeg er tilbage lige om lidt, og så kan det være, at vi har fået nogle name tags også, i form af nogle lootbags eller et eller andet, men det finder vi ud af. Så jeg klipper lige en gang. Klip. Så har jeg fået lavet et simpelt system her, med de mest gængse ting. Og jeg har fået en enkelt spoiled bag. Lad os se, hvad gemmer sig den. Der er en whoopee cushion stick, en baconator, apple, raw salmon, chance cube og force mittens. Så vil vi så lave et område, vi kan åbne chance cubes. Jeg er tilbage lige om lidt. Jeg ved det. Jeg er en lille kylling. Jeg har lært alle mine ting i en kiste, og så går vi hele vejen herud. Der er ingen chance med chance cubes. Jeg var faktisk ikke engang klar over, at chance cubes var med pakken. Eller hvis jeg var, så havde jeg så glemt alt om det. Men vi bliver nødt til at åbne den. Det bliver nødt til. Det er så. Det kan godt se, ikke?
Wow, høballer. Yay! Det var, det var, jeg havde håbet på lidt noget mere, altså, men jo. Men vi har fået vores mobfarm op at køre nu, og det betyder, at jeg får en unlimited supply af både sugar og spice and everything nice. Nej, jeg får min spider ice, sådan så jeg kan lave mine potion til mine villagers, og jeg mangler stadig at få for jeg kan sige en name tag. Jeg kan ikke crafte den. Man kan bare kun finde dem. Så jeg håber, jeg kan få de lootbags her. Men der skal nok have industrial for going her. Har vi en loot? Eller en lock efficiency? Processing? Speed? Vi har ikke en lock. Det havde vi i gamle dage nemlig. Så siger vi lock. Nej, der er ikke nogen lock. Det er godt, at vi skal lave en mob masher den her sted for, så vi får nogle bag, fordi loot bags, eller var det spoil bag, den hed, der. Der er tre forskellige tiers. Vi kan ikke lave dem. Jo, vi kan lave dem, men jeg ved ikke, hvordan man laver de life cards her. Så, med det andet. Jeg lader den lige køre lidt stykke tid, og så forhåbentlig så andet, og så finder vi nogle spoil bags, og får en name tag, så jeg kan navngive jer. Så, dem, jeg er tilbage lige om lidt. Klip, klip. Hvad var det? Et fortsæt. Ah! Hvad? What the fuck is that? Ah! In the slime. Ah! No! Lad os se, hvad vi får nu. Nå, free loot. Nå, det var... bare free loot. Okay. Kosa Nemtag. Og det var en vans chunklorter. Nemtag. Kosa. Nemtag. En snemand. Og han døde. Nå, ikke noget hen med at få en Nemtag. Jeg har endda bygget en mob-duplikator, som jeg har hernede, hvor jeg har forskellige mobs hernede, hvor jeg ser, for eksempel hvis jeg tager en zombie piglin, prøver i her, så begynder bare at spawne mobs herinde, med sådan en slaughter. Og der prøver jeg at se, at jeg kunne få flere lootbags, som siger, det kunne jeg ikke, men jeg ved, at man kan lave vilde trades med for en nemtag, men det kræver også, at vi har en villager, som er meget, meget højt level, for det er det sidste trade, den kan, så han ved om. Det må blive i næste episode, hvor arbejder hen mod det. Men vi har i hvert fald bygget et seriøst mobfarm op at køre nu. Hun sagde, at jeg fik nogle flere trades, men der var ikke nogen name tags i de her spoil bags. Så i næste episode, der går vi i gang med at lave vores villagers, så vi kan få nogle name tags, så jeg kan skrive jeres navne på villagerne. Så igen, skriv det nede i kommentarfeltet, hvad jeres villagers skal hedde med jeres navne, som ting og sager, og så ryger de ind i spillet. Og så næste episode, så råder vi med villagers, og det hedder, ja, for eksempel, vi kan trace nogle name tags. Så skal vi, det hedder, jeg har jo nemlig en lille zombiefætter herover. Vi kan jo lige, de står heroppe, de her to af dem, skal faktisk lige gemme. Fordi, det hedder, hvor fanden er min name tags henne? Og jeg har brugt dem alle sammen. Jeg vil gerne gemme de her to her, fordi det hedder, de har det med at despawn nemlig. Men det kan jeg lige gøre bagefter. Men som sagt, næste episode. Så får vi rode med villagers, og hvor jagten på vores name tag, den fortsætter. Så yes. Spørgsmål til modpacken og min server, jeg spiller på, så skriv ned i kommentarfeltet. Vi ses. Hej.